Hej, jeg hedder Finn Lilletorp. Jeg er naturvejleder i Økolariet og Vejle Kommune. Jeg står lige nu ude ved Vejle Fjord, og jeg står og kigger lidt ind mod byen. Og jeg står her for lige at få det store perspektiv på natur og Vejle. Når jeg tænker på naturen ved Vejle, så tænker jeg på fjorden. Jeg tænker på åen, der løber ud i fjorden. Jeg tænker på skovene, der ligger her omkring byen. Men der er jo også natur inde i selve byen, og det var egentlig det, jeg gerne ville fokusere lidt på i dag. Jeg kunne godt tænke mig at tage jer med på en tur ind i byen og kigge lidt efter den natur, der er derinde. Den er lidt anderledes end det, vi måske tænker på som natur og Vejle. Og man skal lige lære at få øje på den. Men tag med og lad os kigge på naturen i byen. Når vi står ved Vejlehavnen, som rækker helt ind i bymidten, så er det jo fjorden, der har sin forlængede arm ind her. Og det vil sige, at naturen rækker altså helt ind i bymidten her. Naturen i fjorden, jamen det er jo blandt andet fiskene, og det er valerne, de små valer, som vi får besøg af helt herinde i havnen. I 2016 havde vi besøg af en delfin med unge, som var helt inde og vende inde ved kajkanten her og hyggede sig her. Sildene kommer herind, hornfiskene kommer efter sildene, og derfor giver det også god mening, at folk står og fisker ved kajen hernede. Naturen rykker altså med helt ind i byen. Her på toppen af den største silo på havnen i Vejle, nede ved havnmøllerne, der sidder så vandrefalken op ved sin kasse. Der er langt derop. Den bor højt oppe. Normalt vil vandrefalken vælge en bjergside, en klippevæg og lave sin rede der. Men det kniver jo her i Danmark, men så er det, at den store bygning her, den pludselig får sin gavn. Den minder om en kæmpe bjergside, og vandrefalken, jamen, den er godt tilfreds med at bo her på siloen. Vandrefalkene i Vejle har boet her i et par år, og de trives tilsyneladende godt. Forrige år fik de 3 unger på vingerne, og sidste år 4 unger, og det er ganske usædvanligt. Hver gang der er en lille plet i bymiljøet, hvor der ikke er disponeret, så finder naturen ind. Naturen er altid på jagt efter steder, hvor den kan finde plads. Planter og dyr, de leder konstant efter steder, der passer til det, de nu skal bruge. Og det er jo dejligt at se, hvordan naturen finder sin vej, også ind i bymidten. Selvom byen den brummer og støjer, jamen så er der mange fine små oaser sådan på byens bagkanter. Naturen finder ind og finder sine små pladser. Og der kan faktisk være helt idyllisk, når man kommer sådan lidt bag ved det hele. Selvfølgelig kan man hele tiden høre byen i baggrunden, men det er sjældent, at dyrene og i hvert fald slet ikke planterne, de lader sig genere det. Det er mere vores ører, der er lidt sarte over fra byens lyde. Mange af de dyr, der bor i byen, de lever deres liv ret diskret. Her har vi sådan et sted, hvor en af dyrenes tilstedeværelse den ligesom afslører sig. En lille sandbanke, som ligger her, hvor Vejleå og Mølleåen, den lille omløbså her, de møder hinanden. Og på den lille sandbanke her, jamen, der kan man mange morgener, der kan man se, at der er fodspor fra odderen, som har været igennem her i løbet af natten, måske i de tidlige morgentimer. Beboerne heroppe, de fortæller jo, hvordan de kan se odderen svømme rundt i vandet hernede i de tidlige morgentimer. En af de ting, man ofte kan opleve hernede, det er, hvordan odderen har skrabt en lille bunke sand sammen og lavet en lille forhøjning, en lille tue. Og så ligger den en lort på toppen af den her tue. Det er sådan en måde, den markerer sit territorie på. Den laver lige et lille bjerg, hvor den her lort kan komme op, sådan så duften kan brede sig lidt mere. Typisk territorieafmærkning for sådan et territoriehævdende dyr, som odderen er. Og gråænderne, jamen, de er selvfølgelig også meget glade for den lille sandbanke.
Der følger rigtig meget liv med sådan en å, der passerer igennem byen. Åen er jo naturen, en streng af naturen, og åen er en færdselsåre i naturen. Så der sker rigtig meget trafik her. Og noget af det, vi blandt andet kan opleve her i Vejle, det er jo i vinterperioden, hvordan sælerne trænger ind ude fra fjorden. Der kommer sæler et godt stykke op i åen her og ligger og svømmer rundt her og hygger sig med at fange de havørreder, som er ved at være på vej op i åen for at gyde. Mølleåen, der løber her ved dæmningen ind midt i Vejle. Åen blev åbnet for nogle år siden og ligger nu som en åben å i stedet for at være rørlagt. Med det projekt her har man forsøgt at imødekomme naturen, så by og natur smelter sammen. Åen lå tidligere i rør her, og nu er den så blevet åbnet, og den ligger jo ikke som en naturlig å, men er pakket ind i betonelementer. Men det er gjort på en måde, så naturen har fået sin plads. Og i dag ser vi, at for eksempel bjergvipstjerten hopper rundt her. En fugl, som vi normalt forbinder med fine, naturlige vandløb. Den kommer altså og lever sit liv her langs Mølleåen her midt i Vejleby. Når man kigger godt efter herinde i byen, så kan man opdage, hvordan naturen har snedet sig ind flere steder. Og lige her går jeg langs med en husgavl ind i midtbyen her. Og det sted her, jamen der er rigtig dejlig lun, rigtig godt varmt op mod husgavlen. Og det har biulven fundet ud af, det er lige noget for den. Så den bruger den her solplads helt ind langs gavlen, og så bruger den det her grus, som den kan grave i inde i brolægningen her. Det er, hvad den skal bruge til sit liv. Den graver små gange, hvor den gemmer sin larve og opfodrer den med bier, som den har fanget. Og stedet her passer åbenbart perfekt. Rågerne kan godt lide bylivet, og de slår sig tit ned i kanten af byerne og laver store kolonier i gamle toppen af gamle træer. Det er nu sjældent særlig populært at have rågen som nabo. Der er mange af de her dyr, som vi kan møde i byen, som man synes er hyggelige og rare at have besøg af. Men det gælder ikke lige for rågerne. Rågerne larmer rigtig, rigtig meget, og ja, der er ikke mange, der har lyst til at være nabo til en rågekoloni. Så det er en af de lidt mindre populære dyr at få ind i byen. Ved Kongens Kær, lige umiddelbart vest for Vejle by, holdt man for nogle år siden op med at dræne og pumpe vand væk fra engene. Nu ligger der et fantastisk vådområde, som har bragt naturen helt tæt på byen. Ved Kongens Kær er der mulighed for at følge grågæsene med deres gæslinger. En stor hættemågekoloni holder også til herude. I det hele taget er der masser af liv i det her store vådområde. Hvis man er heldig, kan man sågar se havørnen komme forbi for at hente sig lidt til frokosten. Mursejlerne flyver frem og tilbage over vandet herude i Kongens Kær. Mursejlerne holder til, bygger deres reder inde på de høje bygninger. Egentlig så holder de jo til i klippeområder på klippeafsatser, men her er det altså de høje bygninger i stedet for, der fungerer som redesteder. Naturen dukker op rigtig mange steder i bybilledet, både bevidst og ubevidst. Her ved Rådhuset i Vejle, nede ved byparken, der har man meget bevidst kombineret det, at naturen er her i form af omløbsåen, her kommer løbende forbi her, og så puttet ind i de her lidt mere stramme arkitektoniske linjer, der er omkring byparken og Rådhuset. Men der er plads til både naturen og til byen her. Det er spændende at gå på jagt efter den her natur og prøve at finde den i byen. Hvad enten det lige er mælkebøtten, der dukker op mellem fliserne, eller det er noget endnu mere eksotisk. Prøv selv at tage en tur rundt i byen og få øje på den her natur. God tur!